den allested nærværende, førende familieterapeut, Sidney Kreuzfeldt. Velkommen til, Sidney. Sidney, hvad er en god vittighed? Hvad, Kasper? Jeg kan ikke høre dig. Jeg spurgte dig om, hvad er en god vittighed? Hvad, Kasper? Jeg kan ikke høre dig. Hvad laver du, Sidney, helt ærligt? Kan du ikke... Hallo? Jeg spørger, hvad god... Det var en spøg. Spøg til side. Når man siger vittighed, så skal man også sige fantasi. Ja, det er rigtigt. Vittigheden udspringer af fantasi, som jeg plejer at sige. Fantasi. Eller som jeg har tænkt mig at begynde at sige. Fantasi. Det kan vi lide. Det synes jeg, det er flot. Det kan godt lide det der, det kan vi lide. Det kan jeg godt lide. Det er flot. Hvad laver du? Det springer bare ud af et åbent sind. Fantasi, det kan vi lide. Må jeg prøve en gang? Okay, så tror jeg, mit motto skal være... uden fantasi kan man ikke se en knippende tohovedet bi. Kunne være mit motto så, hvis jeg bare skal finde på noget. Ja. Eller bare fantasi, det kan vi lide. Men det giver nok lidt mere mening. Ja, det gør det måske. Men Sidney, hvad synes du er sjovt? Der er tusindvis af muligheder. Man kan lege med hinanden. Man kan finde på ting sammen. Jeg kan godt lide teater, impro. Wow, impro, okay. Impro-teater på 1000 forskellige steder i verden. Men skal vi prøve at gøre det så? Kan vi gå over på Grøn derovre og lave lidt impro-teater, hvis du vil vise mig lidt af det? På Grøn? Ja. Skal vi så væk herfra? Ja, det er lige herovre. Vi skal lige op på Grøn scene. Op på Grøn! Så laver vi en fantasiflyvemaskine derovre. Ja. Fantasi! Kom så! Så lander fantasiflyveren på Grøn! Man får bare lyst til bare at flyve videre sådan til Hawaii eller sådan, ikke? Nej, vi kan ikke flyve til Hawaii. Vi leger jo bare. Vi er nødt til at lande på Grøn. Okay. Okay. Så impro-teater. Ja. Okay. Så siger jeg først en replik, så siger du en, og sammen bygger vi det mest morsomme og forunderlige eventyr. Okay, godt. Så er jeg for eksempel en mægtig prins, og du er en ægeltrold. Det gider jeg sgu egentlig ikke. Hvorfor? Ej, skal jeg være trold, synes du? Ja. Er det ikke bedre, at jeg er prinsen, eller? Nej, jeg skal være prins. Det plejer jeg at være. Så går vi i gang. Okay. Hej, trold. Hej, prins. Jeg kigger lige lidt på blomsterne. Ja. Så dig. Ja, okay. Prins. Der kommer en drage. Væk med dragen. Så kigger jeg lige lidt på blomsterne. Så dig. Ja, okay. Pas på, prins. Der er gået ild bag i dig. Pas på, flammer. Så gik det ud. Så kigger jeg lige lidt på klunkerne, på blomsterne. Så dig. Nu er der en masse skøn jomfruer bag ved os. Lad os gå derover. Så skøn jomfruerne væk, mens jeg kigger lidt på blomsterne. Snifter snude, der er den historie ude. Fantasi. Ja. Hvis du keder dig lidt, så kan du flytte det frem i tiden til et nyt sted. Ja. En anden tid. Så kan jeg være sådan en rum-entertainer, og så kan du være sådan en rumtrold, og så fægtede du sådan en lysvær om, hvis vittighed der var bedst, eller et eller andet, ikke? Ja, eller du var bare en rumtrold, og så var jeg en rumprins.
der kiggede på klunken blomsterne. Ja. Det er nok mere sandsynligt. Det kan godt være. Det var dejligt at få en indblik i den der verden der. Tak skal du have, Sydney. Det var så lidt. Hej, hej. Husk det fantasi. Det kan vi lide.